Men for fanden, jeg har én terning. Så kan der aldrig blive 6 sekser. Ej, okay, men det kunne være, at du har taget en terning med i spillet igen. Jamen, så ville jeg sgu da snyde mig selv. Altså, det handler om at komme af med sine terninger. Og ligesom med kønsvorter, ikke? Det handler om at komme af med det i min fart, eller lyve, mens du har det. Den der biltyveri-sag. De ved, det er også der har gjort det. Hej, fedt at se dig. Kom godt hjem. Jeg er mest bange for det der DNA. Det er jo bare et blod, eller et hår, eller lidt sæd. Ja, vi har ikke knippet bilerne. Hey. Er det også en strisser? Sofie sælger kunst. Vi maler vores egne kantereller. Akvareller. Det andet end svamp. Ja, du er en kost. Hold nu kæft! I overmorgen ankommer der en container. I den er der nogle poser med piller. Så det er vigtigt, at vi holder alting undercover. Undercover. Du selv prøve at google en tysker. Afstrækning. Det kan lige følge med på stationen og få en snak. Du har ikke noget på. Du er klar over, at Tue kører mig rigtig godt rundt derinde. Du holder i kraftet med kæft. Nej, Jo, jeg prøver. hold kæft, også dig. I just want what belongs to me. Må jeg snakke tit om dig? Gør det? Ja, nogle gange siger hun også søde ting. Ja, jeg vil bare have en barnevogn. Så skulle du måske have stjålet sådan en og ikke 2 biler. Jeg har en lille smule OCD. Kender du OCD? Nej, jeg har mest bare rød has. Det er ikke her på. Det er det bedste kød på larm. Det er røvhullet, de har skrællet af grisen. Det er stadigvæk mager. Det er da stadigvæk røv. Nå, og hvad så? Så har jeg lige mere røv. You are the dancers, right? No. Yes. Det er alle for en, det her. Hvem fanden har lukket Robin Hood ind? Egentlig skulle jeg have været ude og spille golf her til morgen. Jeg tror, hun håber på at føre en fornuftig samtale. Vi vil da bare sidde her og spille kønsvorne. Så stod der en spritny cykel derude, mand. Den er fandme både med. Martin? Har jeg glemt at låse den? Nej.